Jeg troede ikke, det ville ske på Glamstedens Idrætsefterskole. Jeg havde aldrig nogensinde i min vildeste fantasi forestillet mig, at noget så forfærdeligt skulle ske på Glamstedens Idrætsefterskole. Vi skal have svensk pølseret. Den 8. marts 2012 begik Malte Rovlund drabet på Brian Føjt. Denne hændelse skete på Glamstedens Idrætsefterskole. Vi har snakket med en engelsk ekspert i sociologi og pædagogik, og han fortalte os dette. A boy like Malte, who had problems all of his life, needs to come to a closed institute to learn about new lifestyles and to fix his problem. I've heard wonders about Sylvestrins Efterskole. I think that'd be a good place for Malte. Her står jeg uden for Sylvestrins Efterskole, hvor Malte er blevet anbragt efter mordet på en uskyldig elev. Her er det de indbragte har mulighed for at tage bad. Og her kan man se, hvor primitive de nye fængsler er blevet lavet. Vi har snakket med nogle af Maltes venner omkring deres forhold til Malte. Her står jeg med en af eleverne fra Glamstedens Efterskole, som kendte Malte. Ja, Malte han var sgu en fin fyr. Det må man indrømme. Kunne I bemærke på ham, at han havde nogle problemer psykisk inden mordet? Var han uden for fællesskabet? Overhovedet ikke. Altså Malte han var sgu en af mine bedste kammerater, det må man sige. Efter drabet på Brian Føjt flygtede Malte over til det nærmeste maskincenter, hvor han stjal et fartøj og stak af. Ja, gerningsmanden Malte stjal en model med ind til den her vogn, som vi har stående ude bagved på vores lager den 8. marts 2012. Gerningsmanden benyttede vores bagvej, både under teoriet og under flugten herfra. Glamstedens Idrætsefterskole bliver aldrig det samme efter drabet på Brian Føjt på den 8. marts 2012. Men som tiden gik, og Hjalte blev større, fik han nye venner, og disse venner havde en negativ indflydelse på Hjaltes barndom. Hjalte begyndte at gå til fest hver weekend og drak en hel del med vennerne. Hjalte begyndte at ryge hash 2-3 gange om dagen, og det blev hurtigt til en vane for ham. Gerningsmanden flygtede. Skal lige her.